arbejde, det er min passion. Mit håndværk, det har egentlig ikke forandret sig igennem alle de år, som det har eksisteret. Når man har fundet den rette hylde, så har man jo ikke lyst til at lave andet. Jeg kunne ikke tænke mig at lave andet end det, jeg laver i dag. Jeg er glaspuster. I alt har jeg arbejdet med glas nu i 18 år. Vi prøver på altid at fortælle nye kunder, at de kan aldrig nogensinde få nogle glas, der er ens nede ved os. Fordi det er håndlavet ting, og vi er ikke en robot eller en maskine, der står og laver ens ting. Det er mest brugskunst, vi laver, og det er alt fra vandglas til lysestager til skålerfade. Jeg er nok lidt en utålmodig sjæl, så jeg vil sige, at min spidskompetence er ikke, når vi har de helt store ordrer, hvor vi skal lave rigtig mange af hver. Det er nok, fordi der sker for meget op i hovedet, så er der meget nyt, der gerne vil ud. Man bliver nødt til at koncentrere sig, når man puster glas, fordi glasset hele tiden skal være i bevægelse og holdes i centrum. Og hvis du ikke koncentrerer dig om det, så får du ikke et godt produkt. Det kan godt være farligt at arbejde med glas, hvis man ikke er koncentreret. Vores glas er 1100 grader. Det bliver aldrig nogensinde rutine at arbejde med glas. For mig så er det noget med, at man lægger sin sjæl i det. Og vi siger også, at det er et glas med sjæl, fordi det synes jeg faktisk, det er. Fordi hvis man ikke er til stede i det, så får man heller ikke noget godt ud af det. Farver betyder meget, synes jeg, på en eller anden måde at gøre en glad. Aquafarver, havfarver. Det er dem, jeg bedst kan lide at arbejde med. Man skal afkøle glasset langsomt, fordi spændingerne skal tages ud af glasset. Der er så mange spændinger i et glas, så det vil for det første blive ved med at stå og sprænge i stykker. Så det er meget, meget vigtigt, at det bliver kølet langsomt af. Og det er en akkurat lige så vigtig fase i processen som at få pustet glasset. Vi kommer aldrig til at lave 2 glas, der er helt ens, og det gør vi ikke, fordi vi ikke er en fabrik. Så vi spænder så vidt, så vi kommer aldrig nogensinde til at være de der små robotter, som kun laver en eneste specifik ting. Så det vil aldrig nogensinde gå ens ned i os. Aldrig nogensinde.